Hej, velkommen til Davids BP. I dag skal vi lave kernemælk challenge. Ja, og ham der drikker mest har selvfølgelig, eller ham der har trukket det først færdigt, har så vundet. Og ham Som drikker mindst. Ja, som har trukket mindst, eller hvad man nu siger, skal plukkes med den her splatcon som det sidste. Så vi starter bare. Og vi havde selvfølgelig kernemælk. Det var sværeste mareridt. Kan du få den op? Nå ja, jeg har fundet den op. Spar lige meget. Det er klumpet. Fuck, det virkelig op det her. Sådan. Okay. Nej. Nu skal du have lidt med. Okay. Okay, Bon appetit, Burik. tak. Fuck, det bliver klamt. Okay, klar. Skål. Jeg går lidt mere tilbage til nu, så jeg kan stå op. Okay, klar? Okay. Skål. Ja. Klap det her. Fuck, det smager klamt. Klap det her. Hvor har du spæk? Ikke så meget. Og der går hår i min. Det smager klap. Hvor har du spæk? Færdig. Vi har en vinder! Det er Victor! Han er en snyd, vi kan se det herovre. Det lader være, Tobias. Ses.